Når man arbejder med UVC, så er der forskellige muligheder i det. UVC er farlig, fordi emner det rammer, der er blandt mennesker, virus, bakterier og lignende. Men hvis vi skal kunne bruge det, så er vi også nødt til at kunne skærme det. Og det er faktisk relativt nemt med UVC, da UVC er kortbølget lys. Der skal næsten ingenting til at stoppe det, og det vil jeg demonstrere nu. Til det formål har jeg her min UVC-måler, som er et radiometer, forbundet til en sonde, der måler UV fra 220 til 280 nanometer. Og det er vigtigt, at man kender sit måleudstyr, når man arbejder med UVC. Sonden skal være godkendt og kalibreret til det område, man ønsker at måle, og selve radiometeret skal være beregnet til det. Og sådan et setup har vi her. Det vil sige, når jeg nu tænder lampen, så har min sonde, der måler UV'en fra lampen, og jeg får et tal i watt per kvadratmeter på displayet på radiometeret. Så kan jeg se, hvordan de forskellige ting virker, hvilket jeg vil demonstrere nu. Først tænder jeg min lampe, så går der et lille øjeblik, så begynder jeg at få et tal, en værdi for, hvor mange watt per kvadratmeter den her lampe den giver. Og de første 2-3 minutter af den type lampe, jeg har valgt her, der bliver værdien sådan set ved med at stige, indtil ballasten har styret lampen ind på den rigtige temperatur. Det hindrer mig dog ikke i at gøre, for eksempel, nu ser vi, at vi har værdier på relativt høj. Her har jeg en ganske almindelig standard plexiglas, købt i en butik, 1-3 mm. Hvis jeg sætter den ned foran sonden, og holder den der et øjeblik og radiometeret registrerer det, så ser man, at stort set alt UVC gennemtrængende er forsvundet. Vi kan ikke fare en værdi på over 60 til 0,23. Det vil sige, hvis jeg vil blokere den her UVC effektiv, skal jeg enten have en anden type PVC, eller måske en halv millimeter tykkere. Når man bygger maskiner, så er det tit, at folk gerne vil se, hvad der sker inde i enheden. Og derfor bruger vi glas til at skærme, sådan til at folk kan se, hvad der sker inde, men glasset det stopper UVC'en. Ja, det betyder, at når jeg tager mit glas her og holder hen foran sonden, og den lige når at registrere det, så har vi stort set ingen UVC, der går igennem glasset. Den går faktisk i 0,000, når jeg holder glasset inde. Og det viser, hvor effektivt og hurtigt man faktisk kan skærme mod UVC ved at bruge almindelig glas eller plexiglas. Da det er energi, der kommer ud af UVC, så kan det være lidt problematisk at bruge plexiglas. Hvis jeg brugte den her plexiglasplade, så ville den i løbet af 14 dage, 3 uger bliver fuldstændig krakeleret og hvid, da det er energi, vi afleverer, og polymererne vil reagere på det. Det er derfor, vi tit bruger glas. Men det betyder også, at hvis jeg har en UVC-lampe kørende herinde, man står ude på den anden side af et ganske almindeligt vindue, termorude eller 3 mm glas, så vil det stoppe UVC'en uhyre effektivt. Det er også derfor, jeg kan stå her foran min lampe med et visir med 1,5 mm plexiglas, som effektivt stopper UVC'en, da det her er plexiglas, der er beregnet til at sikre en. Så nemt er det at beskytte sig mod UVC og holde det inde i de områder, man ønsker, det skal bruges. De har dog også den ulempe, at hvis jeg ønsker at bygge noget, så kan jeg ikke bruge PVC-glas til at lægge ting på, da PVC'en ville stoppe UVC'en fuldstændig i at komme igennem. Så hvis jeg havde et emne, jeg ville behandle, og gerne kunne lægge det ovenpå, så kan jeg ikke bruge plexiglas, da det stopper UVC'en. Jeg kan ikke bruge normalt glas, da det stopper UVC'en. Derfor vores glas, hvor lampen er inde i, er lavet af kvartsglas. Kvartsglas er det eneste glas, der tillader UVC at komme igennem. Der findes ingen plexiglas, polymer eller lignende, der tillader UVC at komme igennem. De er simpelthen ikke opfundet endnu.